Hvis du er ny. Jeg sidder her i min badekop i dag, fordi at jeg har lige været i bad. I hvert fald næsten. Og jeg skal til fest her lige om lidt, så jeg har sådan lidt stress på. Så lad os bare komme direkte ind i den her video. Lad os gøre det nu. Nej, okay. Jeg skal nu. Så mange af de her ting, det er room decor eller værelsesdekorationsting. Og så er der også nogle ting, som er for eksempel, jeg har købt noget spraymaling og noget andet dekorations DIY ting, som jeg skal bruge i nogle videoer, som snart kommer op på min kanal. Jeg er allerede begyndt at lave nogle af dem, nemlig nogle do it yourself videoer, hvor jeg ligesom viser nogle kreative ting, hvordan man kan gøre det selv, lave noget versus dekorations ting og noget skrivebordsdekoration. Og jeg tror virkelig, virkelig, at det bliver nogle gode videoer, så I skal bare se frem til dem. Glæder jer, fordi de bliver skide gode, så se frem til det. Og giv den her video et like, hvis du er excited for nogle nye videoer med nogle DIYs. For jeg er. Så hvis du ikke allerede gør det, så gå ind og tilføj mig på Snapchat og følg mig på Instagram, fordi at jeg opdaterer ret tit min Snapchat i hvert fald. Gå ind og add mig nu eller bagefter, du har set den her video. Jeg synes, du skal gøre det bagefter, fordi at nu skal vi i gang med at vise nogle af de ting, som jeg har købt. Noget værelsesdekoration og nogle DIY ting. Så lad os bare komme direkte ind i den her video. Så den første ting, jeg købte for 10, er den her bladeholder. Men jeg kommer til at bruge den til nogle LP-plader, når jeg får en pladespiller. Jeg ønsker mig nemlig en pladespiller her i første skave. Ja, så jeg tænker lidt, at jeg kan have nogle plader i den her. Fordi jeg synes, den er lidt for stor til blade. Men der kunne sagtens være nogle LP-plader her i. Og jeg tænker lidt, at jeg vil spraymale den guld, fordi at jeg elsker guld lige for tiden. Guld og glimmer og diamanter, det er bare perf lige for tiden. Altså seriøst, jeg elsker det. Så derfor så har jeg tænkt mig at spraymale den her guld. Så en anden ting, jeg fik til mit værelse, er den her håndklædekrog. Men jeg har tænkt mig at bruge den til halsterklæder eller hat eller noget andet, som ja. Fordi at nogle gange så mangler jeg ligesom sådan en krog til at hænge nogle ting på. Og der kan virkelig hænge meget på sådan en her. Så jeg bare tænkte mig at hænge den ind i mit klædeskab. Og så hænge nogle hasteklæder eller noget på. Og så er den guld! Woohoo! Guld. Jeg elsker guld lige for tiden. Det har jeg allerede sagt, jeg elsker guld. Mange af de her ting er faktisk guld. Det er faktisk lidt uhyggeligt. Den næste ting er noget, jeg har set efter i lang tid. Det er en saks, men det er ikke bare sådan en helt basic saks. Eller kind of. Jeg ved det ikke rigtigt, men det er sådan en her. Sysaks kalder de den. Jeg har bare tænkt mig at bruge den som en normal saks. Men det er den her guldsaks, og den er bare vildt flot. Og jeg har set sådan mange amerikanske YouTubere, som har noget lignende den her saks på deres skrivebord. Og jeg synes bare, den er vildt flot, og jeg elsker guld, så den er perfekt. Jeg har faktisk let efter den her, det er vildt mærkeligt, at jeg leder efter sådan nogle ting, men yep, så havde de den bare i 10 år, og jeg var sådan, okay, jeg bliver bare nødt til at købe denne saks. Og jeg tror, det er lidt mærkeligt, fordi at normalt så kigger man ikke rigtig efter sakse. Men nogle gange så kigger jeg bare efter nogle mærkelige ting. Så skud ud til 10'eren for at sælge denne saks, fordi jeg har kigget efter den. Og den er bare vildt flot. Guld. Mm. Nu er vi nået igennem sådan en værelsesdekoration for 10'eren, så nu vil jeg komme hen til nogle kreative ting, som jeg købte for 10'eren. Vi købte ligesom nogle nye lim. Patroner, bare fordi vi manglede. Så købte vi også den her hobbykniv. Ja, fordi vi også bare manglede. Og så købte vi også de her guld- og sølvtuscher. Fordi at jeg elsker guld. Og jeg synes bare nogle gange, så mangler man faktisk sådan en her guldtusch eller en sølvtusch. Så det var også bare fordi vi manglede det, så yep. En anden ting, jeg følte, jeg manglede i vores kreativitetssamling, er de her metallic malingsfarver ting. Det er 4 forskellige slags farver. Der er sølv, der er guld, der er kobber, og der er en slags rødlige med lidt metalagtig over den. De er bare vildt flotte, og jeg kommer til at bruge dem så meget, ved jeg allerede. Fordi at jeg elsker bare guld, og jeg elsker bare metalfarver i det hele taget. De der metallic farver, som ligesom sådan giver et eller andet shine end normale akrylmalinger. Så ja, jeg glæder mig bare vildt meget til at prøve dem her. Så glæder jeg til nogle videoer med blandt andet disse malinger. Woo! Så fandt jeg disse to
papirtape, står der faktisk. Jeg havde slet ikke lagt mærke til, at det var papirtape. Men det er i hvert fald sådan noget her tape med noget guld på. Og så den ene er sådan en turkis med noget guld på. Og den anden er sådan en pink lyserød med guld på. Og jeg elsker bare turkis og pink, så det kunne ikke være bedre. Og jeg elsker guld. Så det følte jeg også lige, at jeg havde brug for. Jeg følte i hvert fald for at købe det, så jeg købte det. Og ja, det tror jeg også virkelig, at jeg bliver glad for. Så det sidste, jeg købte i tieren, er disse bogstaver. Og jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal bruge dem til nu. Sikkert noget kreativt, så det kommer måske også med i en af mine videoer. Så glæder jeg til det. Og det var alt for tieren. Nu lad os bare gå videre til H&M. Jeg fik nemlig nogle vildt smukke ting fra H&M. Jeg bestilte over nettet, og ja, det kom hjem for sådan et par uger siden. For det er nemlig den her guldkop, og den er bare så flot. Jeg har virkelig aldrig set en kop, der er flottere end den her. Den er sådan meget enkel på en måde, og den har alligevel sådan lidt curves på en eller anden måde. Og så har den det her guldfarve. Jeg tænkte faktisk lidt på, at den skulle stå på mit skrivebord, da jeg virkelig synes, det var flot. Men jeg har kommet til at bruge den lidt til min kaffe. Så tak til H&M for at lave den her smukke, smukke kop, fordi jeg har været så glad for den. En anden ting, jeg købte fra H&M Home, er denne ananas. Den er også i guld. Den er så flot. Og der er et lys indeni, så ja. Der er ikke rigtig så meget at sige. Det er bare vildt flot. Det er en vildt flot dekorationsting, især hvis du, som mig, elsker guld. Og som du også kan se bag mig, jeg har en ananaspude lige der. Og den her, den matcher bare så godt. Men jeg har tænkt mig at stille den her ind på min skrivebord, som ikke står inde på det her værelse. Så man kan ikke rigtig se, at det matcher, men ja. Jeg ved, det matcher, så. Det var de to ting for H&M. Nu vil jeg gå videre til en ting, jeg købte for Kvickly. Nemlig denne teæske. Men jeg har ikke tænkt mig at bruge den som en teæske. Jeg har nemlig tænkt mig at bruge den til mine ure. Jeg har tænkt mig at lave sådan nogle små puder, og så sætte mine ure ned i. I hvert fald nogle af dem. Jeg har mange ure. Jeg synes bare, det ville være perfekt at have ure i. Så derfor så valgte jeg at købe den. Og så kostede den også kun 20 kroner på udsalg. Og ja, jeg har tænkt mig at male det over, så man ikke kan se, der står te på. Så jeg tror virkelig, at jeg bliver glad for den her. Og jeg glæder mig til at DIY den. Og måske der kommer en video ud på den også. Så har jeg købt to ting i Netto. Jeg har nemlig købt det her strawberry rabarber lys. Det vil sige, jeg har købt det her jordbær rabarber lys. Og jeg siger bare, at det dufter så godt. Og det dufter så kraftigt. Og jeg glæder mig bare vildt meget til at tænde det her lys. Og bare dufte, inhalere den lækre duft. Og så en anden lille små ting, jeg købte fra Netto, det er de her papirklipse, og det var egentlig bare, fordi jeg manglede nogen til mit skrivebord. Så var vi i din isenkrammer, og jeg samlede nogle nye diamant dimsedutter op. Jeg har nemlig skiftet næsten alle mine håndtag ud med de her diamanter, men så havde jeg desværre ikke flere, og så tænkte jeg, at jeg hellere måtte købe nogle nye, inden de måske udløb, eller der ikke var flere tilbage. Du kan også se et af dem her, og jeg synes bare, det er vildt flot, og det gør også bare sådan, det gør det meget mere elegant og sådan feminin på en eller anden måde, og jeg elsker bare diamanter. Jeg elsker diamanter. Okay, så jeg følte ligesom for at købe en sengegavl, så jeg har fået en sengegavl, og den er fra Jysk, og den koster kun 150 kroner, og så matcher den også sådan i designet mit klædeskab, så det passer bare vildt godt sammen. Og så har jeg faktisk også købt, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg vil fokusere. Som du også kan se, så har jeg købt en lyskæde til at sætte på min sengegavl, men jeg skal nok have en til, fordi at den dækker ikke sådan hele sengegavlen. Men jeg er vildt glad for sengegavlen og lyskæden, og jeg har sådan lige fået sat den op i går. Og jeg har bare været så glad for den, og jeg synes virkelig, at den giver sådan noget ekstra til min baggrund. Også især, når jeg filmer videoer, det ser sådan vildt godt ud, synes jeg. Så den sidste ting, det er en spraymaling, og den er fra Hjem & Fix. Den var ret dyr, jeg tror, den kostede 90 kroner eller sådan noget, men min plejefar betalte det, fordi at jeg ved faktisk ikke hvorfor. Det var vildt sødt af ham faktisk. Men det er den her metallic spraymaling i guld, selvfølgelig i guld, som får sådan en her skinnende metallic overflade. Den her spray, den kan dække overflader af træ, metal, aluminium, glas, sten og forskellige typer plastik. Og ja, jeg kan bare sådan spraye det på næsten alting, som sagt. Og jeg glæder mig bare så meget til at prøve den, for jeg tror virkelig, det kommer til at give noget ekstra. Og så har den også lidt det der samme finish, du kan se på låget, som min kop har. Og jeg elsker bare min kop, og jeg glæder mig bare til at spraye det her på alle mine ting næsten. Og ja, tak plejefar! Og det var sådan set alt for den her haul. Jeg håber, I nød den. Jeg har nyt i hvert fald at købe alle de her ting og vise den til jer. Så giv den et stort like, hvis du også nød den her video. Så hvis du gerne vil have en roomtour, så må du også huske at like den her video, fordi jeg vil så gerne give jer en roomtour. Jeg har lidt travlt med nogle prøver her i skolen, fordi jeg går i 9. klasse, så vi skal ligesom prøve de her prøver af.
Wow, der var mange prøver i den sætning. Så jeg har haft lidt mindre tid til at filme videoer, men jeg selvfølgelig så jeg ikke stoppet med at lave videoer, for jeg elsker at lave videoer, og jeg har ikke tænkt mig at stoppe lige foreløbig. Så selvfølgelig kommer der nye videoer på min kanal, og jeg er allerede i gang med nogle DIY's som sagt, og ja. Jeg har nogle meget spændende videoer, som snart kommer op på min kanal, så bare glæd jer, for jeg glæder mig til at vise jer dem. Og ja, det var sådan set alt for den her video. Jeg håber, vi ses i min næste video. Husk at subscribe på min kanal, abonnere på min kanal og like den her video. Kommenter, hvis du har nogle spørgsmål eller noget andet. For eksempel, hvor meget det kostede, eller whatever. Bare nogle idéer til nogle videoer. Bare kommenter det ned i kommentaren. Og ja, jeg håber bare, vi ses i min næste video. Du må have en fortsat god dag. Vi ses. Hej!